First class. Okay, snak til mig, elskede. Snak til mig, elskede. Hatten. Den er blå. Den er ikke, det er ikke den rigtige farve. Hvis ikke... Hvis hatten, den er blå, så... En rigtig hue, den skal være rød. En rigtig hue, den skal være rød. For hvis huen, den er blå, er den alt for let at få. En rigtig hue, den skal være rød. Why, please? Og tjek min Insta. Vil I se min editors Insta, drenge? Vil I se min editors Insta? Okay, han hedder ikke Mostax i virkeligheden, sorry. Shit, jeg kunne godt knæppe dig noget, homo. What do you mean by that? Det, I kigger på lige nu, ikke? Det er en Annie-OTP. Ham her er en Annie-OTP. Ham her, han er Annie-OTP, drengen. Og tænk lige over det. Det der, det er en Annie-OTP. Man kan altså ikke se det, når man møder på gaden. Husk det. Oh, shit. Min kæreste græd lige, fordi jeg ramte Challenger. Blend til reset. Ja, blend til reset. Oh my god! Holy shit, det er... Let's fucking go! Vi siger, vi spiller om penge, men vi spiller ikke om noget. Hold nu op. Det er jo ikke det, der står. Hold nu op. Det er... Det er ikke det, der står. Det er ikke det, der står, chat. Jeg lover det. Jeg lover det ikke, det der står. Jeg lover det ikke, at det der står. Okay, jeg kopier. Hallo, hvor kom du der? Okay, du er simpelthen frisk på at spille om 1.000 kroner. Men jeg forstår ikke, hvorfor du skal låne et løg. Vil du så betale den først, eller hvad? Haha, lykkeligt. Skal jeg vise beskeden, eller hvad? Ja, whatever, jeg kan bare se det her. Vi ser et løg, ikke? Bum. Jeg skal ikke tage, at der står redigeret, chat. Der står slet ikke det andet før, det lover jeg. Vi spiller om et løg, drenge. Vi spiller om et løg. I dag kommer vi til at spille en af de bedste NVM1-spillere i hele Danmark. Han har altså vundet Red Bull Solicube flere gange. Han har vundet Monster Solicube flere gange. Og det er altså i dag, vi skal se, om jeg kan vinde 1.000 kroner over for ham. Lad os komme i gang. Jeg ved ikke, hvad man skal købe det her. Jeg ved ikke, hvad man skal købe det her. Jeg ved ikke, hvad man skal købe det her. Og man går andre... Jeg ved ikke, om man går andet. Køb lige det samme som mig, Niki. Niki, hvis du lytter, køb lige det samme som mig. Og I kan ikke sidde og sige til mig, at jeg ikke må vinde på CS den her gang. Vi spiller om fucking 1.000 kroner, okay? Jeg må gerne vinde på CS. What? Du er så klam. Du sidder med så stramme baller lige nu, fordi du sveder. Fix dig selv. Jeg kan ikke komme ind her. Oh fuck. Hallo, han spiller fucking passiv, drengen. Let's fucking go, baby. Ej, han er så fucking god på Kennen. Han er sådan en fucking lille mide, når han er på fucking Kennen. Se, så kører vi allerede. Han er så nasty. Oh my fucking god. I forhold til, at han er OTP'en, er vi så ikke enige om, at han burde gå ind her? Er vi ikke enige om, det er ham, der burde være oppe? Jeg var oppe før lege. Og han går efter alle last hits, sådan helt perfekt. Er det sådan en ting, at man skal være ulækker lige nu, Niki? Eller er det sådan bare sådan, du er til hverdag? Fuck af, din lille hund. Ja, så kom. Ikke? Let's fucking go, baby. Bum, bum, så kører vi. Men nu fortryder jeg lidt, jeg ikke sagde et løg. Eller vent, sorry. Editor, du tager det ikke med i videoen. Editor, du tager det ikke med i videoen. Editor, du tager det ikke med i videoen. Niki, det ser godt ud her lige nu. Ah!
Nej, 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 jeg prøvede at dodge den, jeg prøvede at dodge den, jeg prøvede at dodge den, jeg prøvede at dodge den. Hvis jeg dodger den, vinder jeg der nu. Hvis jeg dodger den, vinder jeg der. Nej, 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 nej. Okay, vi tager Blitz. Vi tager Mundo. Vi tager Yasuo. Skal vi tage Yumi? Vi tager også Yumi, så. Vi tager også Yumi. Er du klar, Niki? Okay, Veigar, Veigar, Fanak. Er du klar? Skal vi kigge over råd, drenge? Aldrig nogensinde odds 1000 kroner i en NV1, fordi du kan ende med at få den her champion. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Niki, er du sender bare pengene. Niki, vi kan også gå Dr. Mundo Dodgeball i Baron Pit, hvis du vil. Det har intet med skill at gøre, det har intet med skill at gøre, det her, drenge. Ej, nej, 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 jeg taber de der fucking penge. Jeg taber fucking 1000 kroner. Fuck. Du skal fuck af, Niki. No way. Jeg emotede ham i League. Jeg emotede ham i League of Legends. Min mobile pay er opbrugt. Ah, så kører vi, så kører vi, så kører vi, så kører vi. 100 bands, could you picture me rolling? Down below, ain't no pockets, only swollen. Don't need no fame, I'm just living in a moment. Traumatized from my past, but I'm zoned in. Baby, I don't wanna miss, I don't wanna miss out. Everything to give, I'ma give you right now. I just wanna get you high, oh yeah, yeah.